Okay. Hej, jeg hedder Josephine Michau. Jeg er direktør og grundlægger af Copenhagen Architecture Festival. En årlig begivenhed, der udforsker, hvordan arkitektur påvirker og præger vores liv. Og omvendt, hvordan arkitektur ligeledes er en afspejling af de strømninger, der flyder gennem samfundet. Festivalen har eksisteret siden 2014, og siden sin start i København udvidet til byerne Aarhus og Odense. I foråret skulle festivalen have kørt for 7 år i træk, og vi havde planlagt et omfattende offentligt program af over 200 arrangementer i form af både udstillinger, seminarer, filmvisninger, debatter, workshops, performances, guidede ture med mere. Men covid-19 skete, og vi må trække stikket. Vores statsminister gik på landsdækkende tv den 11. marts, og den 12. marts havde sendt alle hjem. De næste mange dage blev brugt på at lukke ned for vores program og orientere alle involverede. Herefter handlede det om at kigge fremad og finde ud af, hvad vi så kunne gøre. En af konklusionerne var at konvertere flere af vores planlagte arrangementer til online aktiviteter. Vi kørte således en tv-station i 6 uger med kurateret YouTube-klip. Vi lavede åbne calls på covid-19-situations indflydelse på vores hjem og byer og publicerede løbende indkommende essays og billeder, der forholdt sig til de spørgsmål. Vi tilrettelagde og publicerede filmede talks om pandemiresiliente byer med forskellige eksperter og samarbejdspartnere, og vi publicerede en lang række breve, vi havde indsamlet fra branchen, stilet til vores overborgmester i København, der kom med gode bud på, hvordan vi sikrer byen en bæredygtig omstilling. Et seminar om arkitektur og film blev konverteret til en digital hub for erfaringsudvekslinger af, hvordan film integreres som redskab for arkitektskoler rundt i verden. Parallelt blev der tænkt en masse tanker om fremtiden. For festivalen og situationen blev for mit vedkommende et kærkomment afbræk fra dagligdagen, som gav tid og rum til at gentænke hele festivalmodellen. Hvad jeg indtil videre er kommet frem til er, at jeg gerne vil fortsætte festivalen, med en reduceret form offline for til gengæld at udvide og arbejde mere fokuseret på en tilstedeværelse online hele året. Ligeledes var det en positiv oplevelse, at vi lynhurtigt kunne tilpasse os situationen og reagere på den med indhold, der forholdt sig meget direkte til den. Den form for reaktion på verdens tilstand vil jeg gerne kunne fortsætte med. Således tænker jeg, at vi bevæger os mere hen imod at være en form for mediehus, der eksisterer parallelt både online og offline, som kan forholde sig til både mere langsigtede og mere kortsigtede tendenser og begivenheder. Vi er kun lige kommet tilbage på kontoret igen efter hjemsendelsen af alle i marts. Jeg har opsagt kontoret indtil videre, solgt halvdelen af møblerne fra. Endnu en covid-19-relateret handling, hvor den gængse arbejdsform er blevet udfordret af blandt andet hjemmearbejde og skal gentænkes. Vi skal være ude i slut oktober, så vi har lige tid til at afvikle festival og rydde op, og så må tiden vise, hvordan vi kommer til at arbejde fremover. Vi er fuld gang med at genopleve det nedlagte program fra foråret, dog i en reduceret og justeret version, så vi kan gå i luften med ca. 100 offentlige arrangementer fra den 1. til den 12. oktober. Tematikken for i år er velfærdsbyen i forandring, og med den overskrift kigger vi på de paradigmer, der har fået lov til at styre vores byudvikling siden efterkrigstiden til i dag. Det vil sige spændt på 75 år. Vi undersøger og diskuterer selvfølgelig især nutidens og fremtidens byer, men bruger fortidens håndtering af forskellige kriser som erfaringsværktøj. Vi har et overordnet tema for hvert år, der styrer til rettelæggelsen af vores indhold. Vi er pt. I fuld gang med at få årets festival genoplevet og lanceret, så vi er endnu ikke så langt med vores 2021-program. Vi ved dog, at den tematiske ramme kommer til at være landscapes of care, landskaber og omsorg, og vi med den ramme kommer til at undersøge, hvordan begrebet omsorg manifesterer sig i vores adfærd og vores måde at være i verden på. Vi ved også, at vi kommer til at køre en sommerskole med fokus på film og arkitektur for 6. år i træk, og i de 21 bliver sammen med Bina, et andet medlem fra Future Architecture Platform. Den tematiske ramme bliver den samme, nemlig Landscapes of Care, en ramme, som vi jo allerede formulerede i februar til vores Future Architecture-møde, og som med covid-19's udbredelse kun er blevet mere relevant. Så citerer jeg lige den svenske filosof Martin Hegler: "Because everything we do and everything we love can come to an end, we are bound to care." Håber vi tjekker os ud på vores hjemmeside, cafx.dk, og se, hvad vi har gang i.